tidligere på RC. Prøv at overveje, hvis folk lige vil have mere af det her. Wow! Oh, Christian, du skal ikke snakke med mig. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludo Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag, der tager vi en kig på den virale sang Ikke mere mælk af Mika og Tobias. Så hvor er den næste sang, drenge? Måske fik de hjertestop af de to mange visninger, der var. Ej, faktisk så tæder Tobias Mika. Fucking klap bedre næste gang! Men ja, videoen har mange visninger. Men hvis vi nu siger, at alle gør ligesom den her fan her, som har set den 20 gange, så er det ikke så sejt med de 5 millioner visninger mere. Tager vi et kig på selve videoen, så ser vi en virkelig glad dreng. Var det mig, der skulle op klokken 7 om morgenen, som han fortæller, så havde scenen set lidt anderledes ud. For fuck's sake, mand! Hold din fucking kæft! Den anden lader til stadig at ligge i sengen. Hey, du skal fandme ikke ligge og onanere! Bare 5 minutter mere. Okay, så husk at bruge kondom. Ja. Okay, hvor mange pakker har I lige tænkt jer at åbne? Jeg shaker den, shaker den. Hold da kæft. Der er ikke mere mælk. Ej, fy for helvede, hvor er I klamme. Ved den næste scene her, der kunne jeg ikke lade være med at tænke over, hvis nu Mika og Tobias ikke var dukket op ved vinduet. Og at kameramanden bare stod dernede. Står du der og udspionerer små drenge? Hvad? Nej. Drop nu de undskyldninger, jeg har hørt det hele før. Stille! Hvis du vil have en god vinkel, så film fra vinduet om bagved. Jamen, hvad? Okay, fuck, han var ulækker. Jeg elsker også, at der hænger et stort verdenskort i den scene der. Til når forældrene bliver trætte af deres børn. Der er så mange steder, jeg kan fuck hen til, hvis du ikke snart holder op med at pisse mig. Nu ved jeg godt, at jeg ikke lige selv har et verdenskort her, jeg kan demonstrere scenen med. Altså, der er jo ikke nogen, der rejser op i hans næsebor, vel? Nej. Har I forresten også lagt mærke til, at Mika og Tobias kan slippe afsted med en simpel klappedans, videoredigering og vokalmixing? Mens Albert har et helt hold, der hjælper ham med at koreografere en dans, redigere videoen og lige give ham autotune. Du er en tøffelhelt, tøffelhelt. Men alligevel får Albert mindre views. I den her scene her, der forventer jeg lidt, at en kat vil bide fat i hans hånd. Og forresten, hvornår fanden er Ed Sheeran blevet mælkemand? Min kæreste var lidt uenig, og hun mente, at det lige en barn, da Ed Sheeran og Stupidor går os. Den tanke har jeg ikke lyst til at have i hovedet. Det var alt for denne gang, drenge og pære. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Har I også lagt mærke til, at Obama er blevet værre vært? Altså, hvad fanden sker der?